Jeg hedder Lotte Blidedal. Har du hørt den påstand, der siger, at alle ønsker udvikling, men ingen ønsker forandring? Uanset dit svar, så stop lige op. Tag en pause og forestil dig nu, hvor du og din virksomhed vil være om 3 år, hvis du får truffet den vigtige og rigtige beslutning om at etablere en professionel bestyrelse med det eneste mål at skabe værdi for din virksomhed. Forestil dig glæden og stoltheden over at lykkes, når du sammen med personerne i din bestyrelse formår at skabe værdi på det menneskelige, økonomiske og forretningsmæssige plan. Min ledelsesstil, Janne Heldensener, baserer sig på Ubuntu. Det er en relationsfilosofi, og det handler om at gøre en hvilken som helst gruppe til en ansvarsfuld, selvkørende, produktiv og samarbejdsvillig flok. Du er god, jeg er god, de andre er gode, og i netop den ånd og i et sådan samarbejde, der er det min erfaring, at vi kollektivt bliver værdiskabende ved gensidigt at gøre hinanden endnu bedre. Jeg er generalist, og jeg har været i advokatbranchen siden 1998, og så er jeg advokat med møderet for Højesteret, hvor jeg også har givet møde. Derudover er jeg efteruddannet bestyrelsesleder og efteruddannet konfliktmægler. Jeg er selvstændig ejerleder med eget advokathus i Hvidebæk, og så har jeg arbejdet i og med bestyrelse siden 1998 og i de seneste 10 år som bestyrelsesleder. Jeg er en stærk kommunikator, og jeg er i stand til at begejstre mine omgivelser og få folk med mig. Mit fokus er altid på udvikling og på, hvad der er bedst for virksomheden, og så tror jeg på, at man viser sit værd ved at gøre noget svært. Viden er at handle, og det har andre opdaget, for min virksomhed har modtaget en innovationspris, ligesom jeg har været nomineret til prisen som årets erhvervskvinde. Løsninger, de findes i samarbejde med andre, og jeg har en solid og veludviklet interview- og samtaleteknik, og så er jeg i stand til at konfliktmægle ved uenigheder. Som advokat kan jeg give juridisk rådgivning og sparring, ligesom jeg er i stand til at forstå og fortolke lovgivning. Den sværeste gruppe at ændre, det er den, du selv er en del af. Og den sætning lever i mig. Og hvis du erkender det samme, og også drømmer om udvikling, så kan vi helt sikkert løse den udfordring sammen. Det kræver kun, at du er i stand til at tage nogle modige og vigtige beslutninger. Og ved du hvad? Det bliver så spændende.